Hej YouTube. I dag snakker jeg ikke med Kolo, men ja. Jeg har spillet Super Meat Boy. The Forest. Som I ser, jeg har klaret spillet. Men for jer har jeg tænkt mig at klare spillet igen. Men det var så nemt. Eller ikke, jeg har ikke klaret spillet, men jeg kom til rimelig langt. Ja. Fedt. Nej. Husk starten, der døde jeg bare fuldstændig. Hvad er det? Nej. Den har jeg fattet. Nej. Det er godt det der. Ja. Det er et stykke tid siden jeg spillede Super Meat Boy. Okay. Så ved jeg det. Ah! Okay, det er rimelig svært. Jeg har min sidste liv. Ah! Nu er jeg derovre. Nej! Game over. Ikke der er jo noget til. Ja. Det er sgu meget hyggeligt det her. Hvad fanden sker der nu? Nej. Jeg fatter ikke en meter der, jeg siger det bare. Nej. Et liv. Den er sgu meget hyggelig. Ah. Det er det så nemt. Nej, måtte jeg ikke det der. Jeg døde rent faktisk. Nej! Kæft, jeg begynder at være dårlig til det her spil. Nej, hvad fanden laver jeg nu? Okay, jeg tror sgu godt. Det her bliver ikke en særlig lang episode på grund af det er super Meat Boy. Jeg skal lige igennem starthullerne. Nej, den her bænk kan jeg også huske, jeg havde problemer med. Det kan godt se, det har jeg stadig.
måske ikke lige så mange problemer. Nå, okay. Og ja, jeg har spillet rigtig meget. Og Kolo skal snart lægge en LOL-video ud. Det glæder jeg mig rigtig meget til at se, hvordan det kommer til. Her bliver det lagt op. Jeg glæder mig også til at se animationerne i den. Ikke fordi jeg har nogle animationer, men nej, jeg har lavet noget til det her. For helvede, Niklas. Ej, hvad laver jeg? Nej, ikke den her bane. Den har jeg aldrig rigtig kunne finde ud af. Skal jeg så nu? Kan jeg vel nok se. Den her bane, den har jeg set så mange, der har haft problemer med, hvilket jeg ikke helt forstår. Okay, det der problem kan jeg godt se. Nej, hvad fanden laver jeg der? Så blev en vinkel af, at de ikke kunne forstå det. Det var sgu da meget simpelt. Nå. Det her sted her, de kan jeg virkelig ikke lide. Det er virkelig bare mit hedningssted. Ej, hvad fanden? For helvede. Jeg tror sgu lige, jeg klarer den her bane, og så siger jeg tak for i dag. Nej, okay, jeg klarer sgu lige første boss. Og så siger jeg tak for i dag. Men jeg håber I det i hvert fald kan lide at se noget Super Meat Boy fra min vinkel af. Gullo har ikke Super Meat Boy, så skal ikke forvente at se ham dø fuldstændig i det. Hvad fanden laver jeg? Ja, det her spil er rimelig blodet. Men ja. Sjov nok. Jeg synes det her spil her, det har en rimelig sjov historie. Oh shit, oh shit. Nej. Væk, væk. Kom nu, jeg vil vende den her. Det er en boss.
Yeah! Det var noget Super Meat Boy. Chapter complete. Der så jeg mig lige Owen sæson 1. Men det var også det for den her gang. Hej hej YouTube.